Først tæller vi mælk op i koppen. 1/4 liter. Så tager man cirka 2 spiseskefulde proteinpulver. Putter man det ned i. Så kommer man låg på. Så ryste. Cirka 1 minut. Ryst hurtigere nemmere. Når man har rystet 1 minut, så er drikken klar. Shaken klar. Så drikker Frederik den. Smager rigtig godt. Nam nam. Sådan laver man en proteinshake.